Det her, jeg sidder på nu, det hedder Facebook. Og hvad det går ud på, det er jeg ikke helt klar over. Men jeg hedder Erik Clausen, og hej med dig. Jeg laver film, og der kommer nogle film hele tiden. Jeg vil også til at lave noget på YouTube. Nogle små anarkistiske gadedrengstreger. Nu kan I prøve at holde øje med det. Men jeg er ikke så meget til det udadvendte, og jeg vil hellere udtrykke mig gennem det, jeg laver i medierne. Og men rigtig hjertelig velkommen til Facebook. Og hvis du gerne vil høre om, hvad der sker, når jeg laver noget nyt noget. Var det rigtigt?